Nordirland møder Tyskland. Det er måske en nordirsk hold, der bliver overmatchet her for, mod de forsvarende verdensmestre. Og et tysk hold, som altså formentlig skal bruge en sejr for at være sikker på at vinde gruppen, fordi polakkerne jo møder, spiller samtidig mod Ukraine. Men det her, det er jo en yndlingsmodstander for tyskerne. De har mødtes et par gange de sidste par år, hvor de har været store, klare tyske sejre. Bliver det endnu en klar sejr? Ja, det tror jeg. Det her nordirske hold kan slet ikke tåle at stå parkeret så dybt og blive bombarderet af pasninger og løb ind i feltet, som jeg er helt sikker på, at tyskerne har skærpet og raffineret frem til kampen her. For det var jo offensiven, der haltede mod polakkerne senest fra Tyskland, så de har haft så meget fokus på at finde den her rigtige balance, den rigtige besætning af folk fremme. Så det bliver rigtig, rigtig tungt for nordirerne. Det tror jeg simpelthen ikke på, at de kan stå imod. Og derfor har jeg også kigget i retning af et handicapspil, hvor nordirerne fører 1-0 fra start, men hvor Tyskland vinder. Og jeg var fristet af at gå højere, altså give Nordirland et mål mere, for det kan godt blive en 3-4-5-0 sejr til tyskerne. Det her, tror jeg. Jeg tror faktisk, jeg hopper med på den der, for at booste odds endnu mere, så vil jeg omkring også 3. Hvis man giver nordirerne 2-målsforspring, så skal bruge en tysk sejr på 3 mål. Så jeg tror også, det her får vi tysk hold til at folde sig ud. De har kun scoret 2 mål i de første 2 kampe, altså ikke nogen mål mod polakkerne. Men nu får de lige rullet sig ud, tror jeg, her i den sidste gruppekamp, og så er de sikkert videre. Så du siger, en tøsdreng? Du siger, en tøsdreng, men nu kan vi jo se, når kampen er forbi, hvem er os, der smiler mest. Vi er i hvert fald overbevist om, at det her det bliver en klar tysk sejr. Nordirerne, de er færdige ved hjemme.